Ja, hej med jer. Når der kommer en ny disk, så plejer jeg gerne at lave en video, og sådan er det også i dag. Og jeg vil godt lige prøve at vise jer sådan lidt på jagt efter nogle alternative maskiner. Jeg har rigtig mange Sony minidisk, og jeg kunne egentlig godt tænke mig at finde noget. Altså, jeg har ikke noget mod Sony, jeg kan rigtig godt lide det, men jeg kunne godt tænke mig at prøve også at finde nogle andre mærker, så her er det Sharp. Og jeg har lige hentet den, og lige pakket den ud her. Med maskinen kom der et sæt høretelefoner. Der kom nye diske fra Sony af her. Sonys, Color Collection. Og så var der nogle brugte skiver med også, og Sony skiver. Så det var faktisk rigtig fint. Lad os prøve at kigge lidt på Sharp-modellen her. Jeg har lige åbnet og vil egentlig til at smide et batteri i. Jeg kan godt lide de her maskiner, hvor der faktisk er gjort klar til ja, de batterier, som vi har let ved at få fat på. Altså, det er lidt vanskeligt, når det er sådan nogle specialformede batterier. Så. Men jeg tager den her, og man kan se heromme bagpå, hvordan det skal placeres. Og så er det egentlig bare at køre batteriet ind i her og lukke. Den meget speciel lille låge, der er her, kan jeg se. Så skal man så nok lige passe på, hvordan man... Men det ser fint. Den har et eller andet et system, kan jeg se herop, det gør, at den låser egentlig rigtig fint til. Så det ser rigtig okay ud, faktisk. Lidt specielt, den har sin åbningsmekanisme sådan en lille smule ovenpå på kanten her, i forhold til, hvad jeg ellers er vant til. Men lad os få fundet en testdisk. Og jeg vil bare gerne bruge min Clapton her. Det bedste er det bedste. En ES. Og den skal ind i maskinen. Og lad os prøve at lukke maskinen og se, om der kommer liv i den. Det gør der her. Hallo, siger den. Den læser indholdet. Og det er faktisk første gang, jeg prøver at sætte den til, og det ser ud til også, at den har fundet, jeg ved ikke, om man kan se det i displayet her. Jeg håber det lidt. Det ser meget fornuftigt ud, synes jeg. En flot lille maskine. Man kan skrue op og ned, man kan skifte, play. Der er høretelefoner til her foran. DC 5 volt ind, optisk og mikrofon. Ja, teksten er rigtig flot bagpå, der er ikke noget synderligt slid. Serienummer og så videre. Det er så fint. Jeg synes faktisk, at den her den er egentlig flottere, end jeg havde regnet med. Det må jeg indrømme. Og så kan jeg egentlig godt lide, at den har integreret det her lille batterihylster herude. Fordi vi er jo nede i en størrelse. Lad mig lige prøve at demonstrere lidt her. Her har vi en af Sonys. Det er 900. Den bruger egentlig sådan et tyggegummibatteri. Men her, når man så sætter den her eksterne på, det er sådan en plastik. Og man kan jo selvfølgelig godt sige, at det er ikke noget, der er sådan pynter på helheden, når man kigger på det. Men hvis man tager den her, så er den faktisk rigtig flot. Den har jo ligesom integreret den del. Altså, man satte sig på det her batteri. Maskinen her, den er fra 2001. I 5. måned 2001. Og den hedder egentlig MD MT99. Altså Sharp. Og 20 timer på sådan et lille batteri, kan den køre. Så det er jo fornemt. Jeg glæder mig til at få testet dem mere. Det må komme. Det må sådan. Altså, det er en MD, hvad står der, LP. Og der er ikke en ridse på glasset her. Altså, så er det fedtede fingre, hvis der er noget. Den er lige så flot på selve displayet her. Et rimelig stort, pænt display, der er på. Alt i alt ser det ud til, at den er super solid bygget, så
Ja, jeg ved ikke, om jeg måske valgte hård ved sharp. Men altså, jeg synes faktisk, det her det er en super, super flot. Også, hvad hedder det, konstruktionen af den, og den virker meget, meget robust og fin. Et andet mærke, jeg kan prøve at tage her, det er JVC. Og der er den her altså stort set med sin lille batteripakke, samme størrelse. Det er også en flot maskine, for jeg er mægtig glad for den. Jeg lavede jo det her specielle batteriadapter til den, for at få det til at virke. Så, og det har vist sig at være ganske fint. Det holder. Det tager en times tid at lade det op, og så kører det bare derud af i 8 timer eller sådan noget lignende. Så det fungerer godt. Jeg har faktisk også prøvet at lade den op med batteriadapteret. Så, men ellers så tager jeg det ud og lader det op i min specielle oplader her. En dejlig maskine. Den er helt klart helt, helt rigtig til min samling. Den har alt det, som jeg egentlig søger. Altså det her med, at den er i min condition, og der er stort set ingen mærker på den. Måske en lille smule herovre, men det er så lidt, som man kan næsten ikke. Det er ikke værd at nævne. Og så kan jeg godt lide også, når bagpå, der ikke er lidt sådan synderligt. Der er et enkelt lille mærke her, men ellers er den i, ja, den er næsten super perfekt. Når man tænker på alder og så videre, så der passer godt på den. Og det er jo et fantastisk lille stykke teknik. Det var alt for nu, og Sharp er kommet med i samlingen. Så, og tak fordi I kiggede med. Vi snakkes ved. Hej hej.